Jeg skal på date i dag. Nå. Det er date nummer 2 med ham fra sidst. Nå. Han skrev til mig allerede dagen efter og aftalte en ny dag med mig. Altså i dag. Det er forfærdeligt, så en mand ikke er klogere, men... Ikke noget. Vi skal ud og drikke drinks og ind og høre noget jazz. Lige ned efter min smag. Det skulle da synd for hende. Så jeg har faktisk tænkt at have en kjole. Måske en lille stilet på i dag. Jeg vil ikke engang stikke mit pik i, så vi fik 1000 kroner, mand. We'll see. Det sjove er faktisk, at det er min overraskelse, at vi skal ind og høre jazz. Altså sådan, han ved det ikke endnu. Her i livet er der ikke noget, der kan skuffe mig. Og det ligger bare helt fast. Jeg tror også, det er fordi normalt, så passer jeg lidt på med ikke sådan der at give for meget af mig selv i starten. Ikke noget. Det sagde hun, da hun kom her første gang. Der sagde hun selv, Ja. at det var en bolleven, hun skulle have. Gatter, gut. Jeg er så dum nogle gange. Hun blev voksen en dag. Ikke noget.